Hej alle sammen og velkommen til den her video. Og i dag så skal jeg vise jer, hvad jeg købte til Slotskæden i går. Så ja. Jeg lavede meget med mit hår, det ved jeg godt. Men det første ting, jeg har købt, det er en hårbånd. Den skal jeg på til min fætters fødselsdag. Min fætters fødselsdag, det er cirka om 14 dage, tror jeg nok. Det sagde min mor. Men ja. Og det jeg skal på til tøj, det er den her kjole. Den er jeg selvfølgelig meget glad for. Den kostede 100 kroner. 100 kroner. Den her kjole, ja. Det er, på grund af at jeg er 10 år, så er det 10 til 12. Så 99. Så 1 krone mere. 100 kroner. Og der står 10 til 12. Og den er lidt stor til mig heroppe. Så min mor, hun er god til at sy, og så hun skal nok reparere den, eller du ved, hvad jeg mener. I ved, hvad jeg mener. Så, og den her har jeg købt i New York. Jeg kan ikke finde ud af at udtale det. Den der har jeg købt i H&M. Og så har jeg købt nogle par ting til min panelhus, det havde jeg så brug for. Jeg har købt en blyantspidser og vaskelæder. Den har jeg ikke lige nu. Jeg gider ikke at hente den. Men tak fordi I så med, og jeg håber I kan lide den her video. Like hvis I kunne. Vi ses i en anden video. Farvel!